snart. Disney Channel Primetime. Med Rapshack. Efterfulgt af Lilo & Stitch. Og derefter Barbaren Dame. Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Kim Possible. Og hvis du vil med Barbaren Dave, kan du besøge hans helt eget supersite på disneychannel.tv. Dory, det er ikke valgsprog. Det lyder mere som ondt i maven. Jeg tror, jeg prøver pukkelvalgsprog. Du skal ikke prøve pukkelvalgsprog. Okay. Du lyder faktisk rigtig sygt. Måske lidt højere, hva'? Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Efterfulgt af Kim Possible. Og derefter en dobbelt dosis frikvarter. Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Hej Nigel. Hvad sker der? Kommer I for sent? Efterfulgt af en dobbelt dosis frikvarter. Og derefter Timon og Pumba. Venner, lad os sige løftet sammen. Du er en rar haj, ikke en brutal eddemaskine. Ved jeg forandre dette billede af mig, må jeg først forandre mig selv. Fisk er venner, ikke mad. Nu
Information om produkter og andre tilbud fra Disney. Disney Channel bringer en eksklusiv forsmag på den splinter nye Disney Pixar-film De Utrolige. Disney Channel der chancen for at være med i vores helt nye, utrolige konkurrence. Det er masser af godter. Hovedpræmien er dette eksklusive spil fra PlayStation 2. Kun på disneychannel.tv. De utrolige. De største superhelte i nabolaget. Hver med deres helt egne superkræfter. Når verden tordner mod total ulykke, kan kun denne familie redde os alle. De utrolige. I biografen fra den 12. november. Nu vender vi tilbage til Disney Channels ordinære program. Her er jeg. Voilà. Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Efterfulgt af Timon og Pumba. Og derefter en Disney-klassiker. Plus, gå ikke glip af Primetime Pop allerede nu i pausen. Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Primetime Pop med Darius!
Her i Disney Channel Primetime. Dory, det er ikke valsbro. Det lyder mere som ondt i maven. Jeg tror, jeg prøver pukkelvalsbro. Du skal ikke prøve pukkelvalsbro. Okay. Du lyder faktisk rigtig sygt. Måske lidt højere, hva'? Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Nu fortsætter frikvarter. Her i Disney Channel Primetime. Snart. Timon og Pumba. Efterfulgt af en Disney-klassiker. Og husk, at du kan vinde seje præmier på disneychannel.tv. Lørdag og søndag i november kl. 10. To helt nye episoder af Kim Possible. Og nu på disneychannel.tv kan du vinde eksklusive Kim Possible-præmier. Kom så! Gå ikke glip af helt nye episoder af Kim Possible. To i træk hele november måned. Hver lørdag og søndag morgen kl. 10. Kun på Disney Channel. Nu information om produkter og andre tilbud fra Disney. Disney Channel bringer en eksklusiv forsmag på den splinter nye Disney Pixar-film, De Utrolige. Showtime. Nu giver Disney Channel dig chancen for at være med i vores helt nye utrolige konkurrence. Find masser af godter. Hovedpræmien er dette eksklusive spil fra PlayStation 2. Kun på disneychannel.tv. De Utrolige. De største superhelte i nabolaget. Hver med deres helt egne superkræfter. Når verden tordner mod total ulykke, kan kun denne familie redde os alle. De Utrolige. I biografen fra den 12. november. Nu vender vi tilbage til Disney Channels ordinære program. You got it.
december på Disney Channel. Snart en Disney klassiker. December på Disney Channel. Nu information om produkter og andre tilbud fra Disney. Disney Channel bringer en eksklusiv forsmag på den splinter nye Disney Pixar film De Utrolige. Disney Channel er chancen for at være med i vores helt nye, utrolige konkurrence. Find masser af godter. Hovedpræmien er dette eksklusive spil fra PlayStation 2. Kun på disneychannel.tv. De utrolige. De største superhelte i nabolaget. Hver med deres helt egne superkræfter. Når verden tordner mod total ulykke, kan kun denne familie redde os alle. De utrolige. I biografen fra den 12. november. Nu vender vi tilbage til Disney Channels ordinære program. Lørdag og søndag i november kl. 10. To helt nye episoder af Kim Possible. Og nu på disneychannel.tv kan du vinde eksklusive Kim Possible-præmier. Gå ikke glip af helt nye episoder af Kim Possible. To i træk hele november måned. Hver lørdag og søndag morgen kl. 10. Kun på Disney Channel. Snart Aladdin. Efterfulgt af trolleri. Og derefter Pippi Langstrømpe på Disney Channel. Her er jeg. Voilà. Klokken 7 sætter fortryllelsen ind. Følg med ind i en magisk verden, fyldt med Disneys mest fantastiske storfilm. Hver aften klokken 7 i hele december. Start allerede nu på mandag med Mulan. Kun på Disney Channel. Snart trolleri. Efterfulgt af Pippi Langstrømpe. Og derefter Lloyd i rummet på Disney Channel. Lørdag og søndag i november kl. 10. To helt nye episoder af Kim Possible. Og nu på disneychannel.tv kan du vinde eksklusive Kim Possible-præmier. Gå ikke glip af helt nye episoder af Kim Possible. To i træk hele november måned. Hver lørdag og søndag morgen kl. 10. Kun på Disney Channel. You got it.
ønske dig. December på Disney Channel.